velkommen til Silas vlog. I dag er det nummer 1 sub special 1. Så ja, jeg har fået en udfordring af Andreas Larsen, hvor han skriver, at jeg skal skrive, at jeg skal spise en teskefuld kanel. Så det har jeg simpelthen tænkt mig at gøre, og jeg har søgt på det på YouTube og sådan noget, og jeg har ikke set nogen klare det. Det skulle vist være rimelig, men jeg kan ikke se det, fordi jeg tænker, hvis jeg skal det ned i vasken, så jeg tror, jeg skulle lige rulle ned. Så. Ej, det tror jeg ikke. Sidst jeg prøvede der. Ja. Jamen, okay, så. Ja. Så prøver jeg bare. 3. Kæft, det her, det bliver klamt. Jeg ved ikke, om I kan se mig. 3, 2, 1, nu. Sekunder. Jeg skal lige have et glas vand. Jeg vil råde jer til, hvis der er nogen, der ser det her. Jeg tror sgu egentlig ikke, det ville være så svært. Man har det sådan ned i, næsten helt ned i her. Man har det sådan ned i halsen. Man kan vist roligt sige, at jeg klarede den. Hvad sker der? Okay. Jeg kan også bare gå bagefter. Jeg vil råde jer til, hvis I har en blog og tænker, hold kæft, det her, det skal jeg sgu gøre på min. Lad være. Fordi at ja. Det er pisse ubehageligt. Så ja, det her det var Silas vlog for den her gang. Og jeg ved ikke helt om, måske kommer der en video op her senere på dagen. Men ja, det her det var Silas vlog.